Halløj, og velkommen til. I dag, der får vi simpelthen det her skin, men det er ikke det sådan, hoveddel på programmet, kan man sige på den måde. Spillet med Fondok. Jeg fortalte ham lidt om Deadpool. Han er faktisk lige kommet på, sådan, han har ikke spillet her den sidste uge. Og så fik han det skin, og så sagde han, at vi skulle lave en form på Deadpool Challenge, og så kom jeg på, at vi skulle gøre det, at vi kunne hvordan med jagten, fordi det er der, han er ved at høre til, og så må vi tage airdrops. Vi nåede ikke rent til at nogle airdrops. Men vi var på jagten hver game, og så joinede Bimse også lidt, og så lavede vi sådan lidt, ja, det gik sådan blandet. Vi nåede ikke spille så længe, så smuttede Fondok, så mig og Bimse, vi ville gerne lige, altså undervejs, der gik vi lidt og forklare nogle af de her challenges til hende her, og så klarede vi dem så lige færdigt bagefter, så vi kunne få den her style til skinnet. Vi gik begge to med Ghost. Og det har jeg sagt hele tiden, at hende er valgt, så der er ikke nogen sådan overraskelse i det. Fordi hun er klart federe end den anden, så jeg kan virkelig godt lide hende her. Og så synes jeg, at den her i grøn, den er her cute. Og den er sød. Men der kan vi give efter de her challenges bagefter, der gik vi kun efter det. Vi gik virkelig ikke efter at nakke nogen. Så ja, det er ikke det, der er sådan hoveddelen af videoen. Det er det med det her Deadpool challenge ting, hvad kalder vi det. Så det får jeg nogle clips af her. Altså, der er sådan et papirs ting, ja, men det... der er også kommet... Deadpool på. Lad os hoppe over på båden så. Det er bare Deadpool. Er det nyt, eller er det bare mig, som er for sent til? Det kom i fredags. Nå, okay. Så da, er det i dag? Det er, ja, det er et godt spørgsmål. Det må være... Det er næsten uge siden, det er 6 dage siden. Det var så sjovt, jeg var over i Aldi for at handle ind. Ja. Du ved, den samme Aldi, hvor hej. Jeg siger, hej. Ja. Så var jeg derovre. Igen sidder der en tid pige bag disken. Den her gang så holder jeg bare min kæft. God idé. Ja. Men så var der to gutter foran mig. Og det her, det var altså på en mandag. Og så da han havde taget sin vare sådan noget, så siger han sådan, god weekend. Eller så kommer han i tanker. Så kommer han i tanker om, eller hvilken dag det nu er i dag. Det var så godt. Ja, men man mister lidt af sådan... Ja. Man ved aldrig rigtig, hvad det er. Jeg ved, hvilken dag. Der er ikke nogen, der ved, hvilken dag det er. I stedet for katten, der var her. Han går og danser lige her. Han er lige mig. Fuck! Oh my! Er det katten? Det er Deadpool. Nå, jeg, det er så Deadpool, når jeg gør det. Det skulle du meget gerne blive. Vi prøver. Kan man kun blive Deadpool lige engang? Åh, det er jeg! Okay, sådan er der, okay, det var lidt forsinket med mig. What? Jeg er Deadpool? Ja. Altså får du så... Nu har du skinnet i dit locker. Så vil du så bruge det sådan nice. Som skin. Han er her, Deadpool. Ja. Han prøver at pikke af helikopteren. Nå, kom. Er det kun her, han er? Ja. Det er. Okay. Så hvorfor får man sådan pistoler af ham? De er... Ja, de er ikke så gode. Wait. Og vi kan lave Deadpool challenge, så... Det kunne man godt. Så man synes, man skal kun lande her, eller hvad? Og få... Ja, og så tage hans... Men vi kan jo kun få... Men der er kun... Er der så kun én, eller hvad? Ja. Altså, så kan man gøre sådan, hvis man skulle gøre det sådan. Der er nemlig... Altså, det er jo hans sted, det her. Så kan man sige, at man må tage loot herfra. Fra jagten. Ja. Og så supply dropsene. De har sådan nogle Deadpool-balloner. Så kan man sige, at man må tage herfra, og så fra supply drops. Åh, god idé. Ja, god idé. Skal vi lige prøve at se dem der? De er ikke sådan vanvittigt gode. De ser lidt fancy ud. Jamen, de ser fancy ud, ja. Og så er man jo full on Deadpool. Det render. De skader ikke ret meget. De skader 21, mener jeg. Men så hvis du tagger folk, så healer du 3 HP eller skjold. Deadpool og skal have han... Altså, vi kan godt sige, at vi skal have dem der med, de der pistoler. Det er fint nok. Hvor er hans ven? Åh, for helvede! Hans ven, han læser mig op, for han er helt ovenpå. Wow. Han er jo, det gør fandme ondt, det der. Skal vi lave et vedmål? Hvad er det for et vedmål? Okay, så det er sådan... Tror du, at den her kamp, at vi får et win i den, eller at vi dør? Altså... Jeg vil gerne være optimistisk, skal vi sige, at vi vinder, men sådan... Statistisk set, jamen, så tror altså, jeg, vi dør. Hvis der var en konsekvens for, at det, du sagde, var forkert, så skulle du gøre et eller andet. Så vil jeg sige, at vi tabte. Okay, så siger jeg, at vi vinder. Hvad er konsekvensen der? At hvis du parkerer på den, så skal du lave en video, hvor at du prøver at lave nogle Fortnite-danse.
Så det vil sige, at hvis jeg er en 2v2 til sidst, så hopper jeg ud fra et bjerg og dør. Nej, det må du ikke. Det må du ikke. Du må ikke. Det må du ikke. Du skal prøve. Men ja, egentlig ja. Hvis det er det, så må du egentlig godt. Det kan du se. Jeg kan ikke love, at jeg kommer til at joke. Ja, skal lige... Nej, nej, men... Nå, jeg vil sige, at jeg har allerede glemt. Ja. Åh, ja. En RPG. Jeg er nede om bagved, tror jeg. Okay. Whee! Jeg ikke vise dig. Okay. Fair nok. Jeg har noget til dig. Især bruger C4, kan jeg høre. Nokke ham med C4. Han nokker sig selv med sit eget C4. Jeg kastede en min med på ham, så nokker han sig selv med sit eget C4, der sprang i luften. Er det rigtigt? Ja, det er også træls. Hvor har han den anden? Han prøver at springe døren. Men det fungerede heller ikke. Hvor sidder han? Jeg ved det ikke. What? Men der var to, var det ikke? Det kan godt være. Hvor er den anden? Derovre eller sådan. Han er inde i kassen. Han er inde i kassen. Det er jo heldigt. Der pikkede jeg lige mig selv. Nej. Men det er jo faktisk med vilje, at jeg gjorde det, for nok. Så det var det. Ja, det var faktisk... Ja, det var det ikke helt. Ej, det er træls, for nok. Så skal... Ej... Det kan heller ikke. Ej, Bims, har du hørt... Ej, så Bims er muted. Jeg skulle se mit TikTok, det er det. Bims, det er Deadpool Challenge, vi er ude i her. Ja. Hvad er det? Ja, det er, vi må kun... Ja, vi er ude på jagten. Og så tager vi loot derfra, fordi det er hans hjemsted. Og så må vi tage airdrops, fordi at det er jo Deadpool-balloner, der de lader af. Ja. Så du må kun tage våben, eller nye våben for ja. Airdrops. Ja. Og så må vi tage meds fra dem, vi dræber osv. Ja. Men ellers er det kun våben ude fra båden. Og som for ligesom at gøre det sværere, så skal en af os have Deadpools våben, hvis altså ikke det bliver taget op. Ja. Så en af os skal løbe rundt med det lort. Og hører jeg, Fonda kan... Hun er muted igen. For helvede, skal jeg... Hvad er så TikTok igen? Min mor kom lige ind. Nå. Jeg har ikke engang ude. Hun laver en TikTok. Og, skal lige skifte skin. Ved du, hvad Fondark han skal lave? Nej. Han skal lave en YouTube-video, hvor han danser Fortnite-danse. Jo, det er en ninja-fan. Føj. Det er også, jeg er også ninja-fan. Åh, føj. Jeg har også en kandidat, der skal laves. Ja, true. Jeg håber, det er, men true. Er vi enige? Hvad sagde du? Se, det er overvurderet. Ja, bare, ja. Bare lave en banger en TikTok. Du kan bare lægge den der dans, det kan du lave på TikTok. Så gør du for banger views. Jeg skal ikke starte på TikTok. Ja, men jeg skal ikke starte på TikTok. Okay, hvad hedder TikTok? Det er faktisk ikke dårligt. Det er faktisk ikke dårligt. What? I like it. Måske skulle jeg starte på Kvinde? Ja? Jeg har steam open. Åh nej. Hvorfor er det, jeg drikker, mand? Jeg står lige og bunder. Jeg skal lige have nogle headshots på en henchman her. Bund. Ja, nej, kom den anden vej. Jeg kommer ud på altanen, hvad vil jeg sige. Okay. Det er kusin. Der ligger også der ligger også et kist. Og der ligger også Deadpools trusser. Kan du se det? Ja, der har godt. Trusser ligger i. Nej, det er han. Sig lige ved spotten der, den kommer op og udlægger den væk der. Okay, fedt. Det her er ligesom at blot damage, når man gør det mod henchmen. Oh fuck. Blot damage? Jamen, hvad skal man med den her paraply her? Det var en af de der challenges, så tænker jeg, hvis det virker med henchmen. Det er talt. Nej, han er ikke død! Han er ikke død! Oh shit, jeg troede, han var død. Det var lige galt. Jeg må hyggeligt dø til en henchmen. Åh, ja, for hele da. Jo, min guldsniper. Det gør jeg. Værsgo. Nogle tak. Der har nej. Det var 8. Kom. Bliv. For vi har ikke lagt slagplanen. Vi er Deadpoolsene, og vi skal ud og klare alle de andre. Så vi skal bare dræbe dem. Og det er den rigtige indstilling at have. Hvorfor en kat? Hvorfor får vi katte? Forkert emot. Oh shit. Smukt. Må I komme med? Okay, jeg er ikke rappet. Hvem? Har de også et pladsvåben? Det må de have. Det er ikke en masse her. Der er ikke en masse overhovedet. Det er lidt skuffet.
if you mess with me, you gotta get scratched. I'm gonna smoke some hash. Også det. Smoke hash every day. Prøv at tænke mig, hvis det var dansk. Ryg hash hver dag. Du. Hvad var det derude, Danny? Dårlig landing. Du er det er set før. Den sweet, han har op inde. Swipe. Han er en hvid svin. Der er altså luks der. Prøv at være med det der. De vil da bare gerne for dig. Ja. Nu tager jeg dem der med. Nu prøver jeg dem. Jeg er død måske, tror jeg. Nej, det var jeg ikke. Fordi der står sådan en henchman hoved på mig med en minigun. Skal vi teste om vores trylletræk stadig virker? Det er måske ikke lige tiden. Jo. Ja, lige, skal vi lige skal jeg prøve? Åh, nej. Der er en lama. Tag den så. Ja, og jeg prøver ligesom det virker. Om den stadig gør det. Om der var en bug. Den er stadig ikke. Nej, det er den ikke! Nej! Jeg mødte jeg bede det så hårdt. Nå. Rip lama. Der er en anden irriterende dyr, som flyver over. Ja. Enig. Oh my god. Der er en, der er røget ned nu. Er en i marken eller noget sted? Hvad står der? Ah, hej. Jeg fandt ham. Nice. Hvad er I med her? What the f... En god. Nice. Nå, challenges der. Ja. Wow, dem lærte jeg egentlig også gerne lige her være med til bimse. Wow. Han har lovet ham derude i vandet. Jeg vil snipe hans ven, der står nede, men jeg føler han en hævig sniper. Er det der den røde bro? Det må det være. Ja. Det er Steel Bridge. Det er en Steel Bridge, den der. Det er en Red Steel Bridge. Det der, det er en Blue Steel Bridge. Det der, det er en Grøn Steel Bridge. No. Der står Purple. Purple? Hvor fanden er Purple? Den er... nede ved... Det er det, du har markeret dernede, hvis du løber i. Ja, den jeg har markeret, ja. Men jeg havde den bedste landing. Ja. Get fuck. First time for everything. Det er lama. Det var den lama, jeg var markeret før. Nu skal vi lige have på vejen. Bimse. Bimse. Bare out to run på. Kæft, det er godt. Ej, det er skide godt, det Bimse. Hvorfor dør han ikke? Han er død. Oh my god. Jeg ramte ham så mange gange. Han gider bare ikke at dø. Han har et HP. Det har du også. Det er kraft. Oh. Tror jeg, de ikke rykker sig eller noget? Det er ikke engang. Han er nødt igen. En nok. Oh, what? Nej, hvor er det vigtigt at få de der tre. Jeg fik tre kills med den. Går vi ned til dem, eller hvad? Ja, vi lige har lootet. Oh. Ja, nu er jeg her. Jo, let's go. Nå, no, nok. Ja. Fuck! Nej! Nej, come on, hvad sker der? Hvorfor gider den ikke? Ej! Oh my god, what? Ja. Nå, det er sgu da... What? Okay, jeg troede, der var flere tilbage. Jeg fik den. Nå, for fanden. Så vind lige den her. Oho, Bimse. Oh. Ja da! Ja! Let's go! Den må vi tage. Og ud i stormen. Nice. Okay, jeg tænkte, der var det helt holdt tilbage. Ja, det tænkte jeg også. Jeg havde hejlig gang, så kyldede jeg bare rockets ned på bunden. Færd nok. Har du blødet en af os, eller hvad? Okay, det var meget, meget længere om at komme på min skærm. Ja. Yeah. Hvor er du hen? Du der. Kan du komme hernede? Okay, jeg hører ham slet ikke. Han lander bare. Få lige beamsoff her.
Åh, oh, det var ikke meningen. Og der er ham, tryhjern, skyd ham, skyd ham! Ham der gik helt amok ud i lobbyen. Han var bare, se mig, Nå. Hvad er det? Der er folk her nu, eller ikke? Jo. Eller er det Deadpool? Det tror jeg. Nej, det er det ikke. Det er fremløbskort. Ja, men der var en, der angreb mig. 8, 6, 5, 4, 3, 2, wow. Kalkuleret. Nå, skal vi lige i stedet, vi kan farme? Ja, jeg tænker, vi lige tager med til. Nå, wow. Og når jeg synes, at helikopteren hælder lidt mod højre. Ja, for der er jo meget mig, du spiser, man. Der er jo at spise. Har du været mange dates? Har du taget lidt på? Siger du, jeg er fed? Jamen, jeg siger bare, at helikopteren hælder lidt til den ene side. Nå, der er den der. Det var jo nede med røde. Nej, det fik jeg aldrig gjort. Vi skal måske lige have noget mats nu. Ja. Og du flyver over til den anden bro for dig. Nej, nej, nej! Hvem sagde? Vi skal løbe noget bro. Jamen altså, vi skal lige få nok med. vi kommer tilbage for en dag. Nu skal vi have Bimse. Bimse. Det er det. Nej. Det er jo en dårlig situation. Hvor er vi dårlige? For helvede, Bimse. Jeg siger op. Bimse. Hvorfor hopper han også ud? Jeg vil lide at parpe. Det er bare derfor. Skal vi så lige klare de sidste challenges, Bimse? Det gider han ikke at svare på. Nej. Ja, det går stærkt. Jeg sagde ja, ja. Nå. Okay, så vi lander bare direkte på helikopteren, eller hvad? Ah, yes. Er det ikke ligegyldigt, om vi får kæmpe? Jo. Så vil den bare ud af. Ja, bare få dem klaret. Oh my god, man kan ikke droppe op. Der er en, der gør det! Han tager våbnet. Hvem siger vi er fucked? Får du mange lag med i dag? Ikke, han gør det. Oh my god. Jamen, så er vi nødt til at fejle, jo. Jeg har fandme problemet. Og jeg er blevet nøkket på 100 meter end henten. Jeg kunne se, at jeg havde ikke glemt, at jeg havde dragt på, så jeg tænkte, hvor fanden skyder den ikke efter mig? Der er en masse ovenover det. Vi skal bare ned og have den helikopter. Er den der overhovedet? Ja. Ja. det bliver godt, det her. Skal vi lande bag? Det er en der. Ja. Bare ned i. Han lander. Okay, what? Nå, no, what the fuck? Altså, den er en controller-spiller, om der jeg er død. Jeg ved ikke, om du får mig med overhovedet, gør du det? Ja. Ja, kom ud. Kom ud om bag. Go. Du. Kæft, den ikke så meget. Kæft, det er ikke godt i ringet, det der. Ej, det er godt i ring. Slurptrucken, den er der fandme. Jeg ringer lige til mig. Ja, det er vi nok nødt til. Nice. Jeg er nødt til lige at registrere her, de gør den der. Nice. Så bare folk med minigun dernede, der bare går mok. Ja. Search. Hvorfor har jeg 2 ud af 5? What? Oh, what? For fanden, det kunne være en smuk mok ude på. What? Skub, sniper en bot. Ah, der. Det var faktisk meget forhold damage. Der er været folk her. Ja, de har nok stadig. Det er det også. Lå lige der. Okay. Tag lige tape. Så er vi bare væk. Ja. Jeg har stukket campfire, om der går ud fra. De så os aldrig. Nej. Yoink. Kæft, det er et højt sted, den her, hva'? Ja, det må være en af de højeste steder. Det tænker jeg. Jamen, de flyver væk nu. Nej, det gør det. De kommer tilbage. Din ven har 1 HP. Hvorfor er det folk, de er så aggressive i det her? Der er en anden helikopter. Kan vi få den helikopter? Oh my god. Jeg dør. Åh, fuck. Du har også 1 HP. Okay. Jeg kalder mig ikke nogen match. Jeg er ikke nogen match. Jeg har 1 HP!
Og folk lige prøver for meget nogle gange. Nå, så mangler vi... Fuck, er der meget healing også, nå. Så mangler vi... at lande i Weeping. Oh my fucking god, ja, yeah, altså. Det kan man ikke gøre i duo det her, fordi der, der er skill-based matchmaking. Folk vil gerne vinde. Folk vil rigtig gerne vinde. Holy shit. Jeg lander hende, tager hende, og det skal ikke. Jeg magter ikke. Ja, okay. Fair nok. Sådan der. Battle Pass, Agents, Urgent, Sky og Ghost. Find Ghost Ollie at Frenzy Farm. Her omkring skulle den sige en lyd. Synes jeg, der stod. Hallo. Sige en lyd, mand. Jo, her. Er den egentlig... Ah! Fik jeg... Wait, jeg fik den ikke, gør? Og det er dig, der fik den. Skal jeg fange den? Den driller! Nej, kom man skal... tilbage, mate! Så man skal simpelthen... Men jeg har en idé. Hvordan? Hallo? Ah! Er det, man skal? Ja. Ah, sneaky. Nej, den er sød nu! Han er faktisk mega cute. Åh. skal vi lige se, hvor langt til vi gør det, hun er blevet skudt? Ja. Bare hvor bunden der. Det er jo free kills, det her, så det vil han gerne have. Nej, det gør han ikke. Jeg mener gerne. Hej. What? What? Den havde jeg ikke set komme, den her. Han er en trash. Det er ikke sikkert om. Vil han med os? Tror I, han lader os løbe? Kom. Vi ser, vi smutter bare. What? Kan det passe? Vent. What the fuck? Let's go. What? Ej, det kan ikke ske to gange, det tror jeg ikke på. Ej, no way. Okay, de næste dræber. Den er så sød, den her. Åh, nej, nu skal ned ad bakke. Åh, ned ad bakke. Oi! What? Oi! Dem der virker ikke som de vil. Nej, de virker ikke sådan vanvittigt sjove umiddelbart, men nej. Nu får de lidt kill til deres statistik. I nede i vandet. Fuck. Til salt! Kan vi komme over vandet derovre? Det kan vi godt. Nej, det kan vi ikke. Skal vi lige ud af den her, bare lige kort. Jeg er faktisk imponeret over, at vi ikke er blevet skudt endnu. Ja, vi skal finde nogen. Hallo, ja, der hallo, mate. Mate, rolig nu. Er du friendly med dem? Ja, jeg ved sgu ikke. Jo! Ja da! Ja! Men lad de også... Nej, de lader sig ikke. Nej. Okay. Det skyndes der lige noget, eller ikke nogen, der har lyst til at... Nej, men det gjorde det andet så heller ikke, kan man sige. Det er jo det mest tryhardske i spillet, det er det der Dynamo eller Dynamo, eller hvad det hedder. True. Jeg kunne huske, at købte jeg i sin tid. Det var egentlig meget sejt, tænkte jeg. Så blev sådan en tryhard skin, og har ikke bare brugt det siden. Nej. Og så får man en masse her. Ej, den er så sød, den glider, at den skal jeg have på. Kæft, den er sød.